I Hundested, lige ud til Kattegat, har både bygmester Victor Jensen sit værksted, hvor han bygger kaproningsbåde i cedertræ eller mahogni. Vi skal nu følge bygningen af en båd i cedertræ. Men først skal vi besøge et savgæreri, hvor Victor Jensen ser mahognikæve til gamle både. Den er kæve ser ud, som vi skal ind have skåret op og håbe, at den falder ud i en god kvalitet til kommende måde. Først er den hen til en opbakningsmaskine, som vi lige ser om et øjeblik. Så ser vi, at den ruller rundt og bliver bakket af. I den skinskærte is. Og hvorfor man opbakker den, det er på grund af sten og alt muligt jord, for altså bliver fingrene alt for hurtigt stået. Man ikke kan sige, at det der skal skåres af, inden man går ikke med skær. Og en ting, hvor meget det når, det var den truksør. Det var fantastisk at få den lange kævel ind gennem en lille dør. Prøv at beundre ham. Nu er blot kommet, nu skal jeg op på det store boks af. Nu skal den lige lægge på plads på selve sagen, så vi kan begynde at se det første snit, for nu kommer det meget spændende om, den duer ikke, den duer. Og det er mig, der kan se det første snit taget. Vi skal lige 2-3 snit ind, for vi er helt sikre på at se, hvordan årene de ligger i træet, for de skal være meget slanke. Og der kan vi se, hvor flot den faktisk er. Den ser meget fin ud. Ja, der kan vi også se, at vi står og beordrer den. Det er sammen med direktøren, hvor jeg køber mit træ. Man ser. Men nu skal den skæres, så skal den laves i cirka 2 år. Det er en bonsai-klæng til de der store moderne maskiner, hvor de skærer de her kævler på. Og det var en stor blok, som de har fået hjem. En af de største, de har fået dernede, den var 1,80 m i diameter. Og Thomsen kan jeg ikke huske, men de skulle have de to af de meget store truks for at kunne løfte den, og den skulle skæres til bare finere i noget med 0,6 eller 7 mm finere. Så er vi igen tilbage i Hundested. Og her kommer Victor Jensen gående. Vi tager ind på værkstedet, og så skal jeg om lidt øje bygningen af båden. Nu skal til at bøde på et båd, der ser vi også der, hvor vi lige må nogle sidestøk på, hvor vi kan få dækning til det der flor, vi har, så vi har noget til at bruge fast i. Da vi lander og lige med køen, den er jo 10,5 meter lang, så der skal jo bare gode ting til. Den skal ikke spænde så hårdt, man skal spænde meget jævnt, for det kan blive godt stykke. Nu er hele kølen den lime, og det er jo timen her med at lave, så er overkommet. Der har vi helt klar til at fortsætte. Så. Ja, det er selve kølen, ser det der limet op. Der er en yderkøl, og så er i stor form, det er med samme 2 stykker. Det giver en stærkere køl. Det, for det er så rundt af samlingen, kan samle den ene sted, og den anden det andet sted, så bliver det meget stærk køl ud af det. Der er vi her med artestævn, og der er med spunding. Det er det, hvor klædningen kan ligge ned i, og den bliver plads stævn på, og den bliver færdig. Det der sidder, det er ud af, det er noget, vi kalder en bjørn, det er for at gøre en stærk akte. Det er spunding, det man ser. Så tager vi fat i forstævnen. Der er også en spunding i til klædningen lige i, og den er lamineret af 6 stykker. Og nu skal vi til at begynde at samle køl og stævne sammen, så de fortsætter, at det lette båden skal være 10,5 meter færdig. Og så er vi på, at vi bruger det i noget vandfast, der står i et stort tryk og ikke oplyst.
men samtidig så sætter vi nogle skruer i for at styre det med det samme på plads, fordi jeg sidder og venter, fordi den tørrer. Det kan gøre en masse. Og det her også skruer, der er så gode huller i forvejen, både bihuller oven og gærhuller fra neden, så vil tage flere. Der skal vi sætte forstav på. Og der er både huller lige lavet klar til det, så det kan nå det, hvis vi så skruer det i asketræ, så vil de ikke med det samme, det ikke der er brugt for. Og det er en forstærkning, vi lægger over søden, for at det kan blive ekstra stærkt for de store vej, der kan komme ud af bunden. Så laver vi den en lille dask hen over søden. Og nu er vi i gang med høvdingen med et lille tørre stævne kø. Det er jo det, så lader vi her med høvd. Og vi høvder de tykke banker, så skal vi over og skære nogle sive af, så vi lader der. En færdig klæde, der kan være 6 mm af den her. Skåret og høvd skal den være 6 mm. Og der er man skal skabrunen op med det tørre det her. Her der har vi jo i lød nede i. Og der stiver, og der skal lødre stiver, og der skal vandre stiver. Og skabrunen skal stå meget agtigt. Når først skabrunen er sat op, derefter kommer at den øvre afmærkning med svøb og klinge lige og ud fra skabrunen af. Og køden, der stiver vi ser på, det for at holde køden i bånd i selve byggerbedingen. Der skal ligge bare fast. Der kan det der, og det er altså, når man har brugt altid en skib i den anden 90 tons, så er det en lille rød. Og der er så hele skabronen sat op, hvor vi er klar til at sætte klædning på. Og der har vi skåret der med høvd, der er vi sidste omgang. Nu har vi hæftet i bordet der med høftet tit i kanterne, så det kan komme til at miste i spåningen. Og det er altså passet til, nu spørger vi det gummi lige i kanten, og så får det noget tykt lagt i overlandingen, hvor det kan være tæt, både kan så tætte, og hvor ikke vandet skal gøre træet blot. Og det vil jo gøre, at det vandtrækker står der ingen med to eller tre. Der kommer vi med det færdige bord klar til at sætte på. Og der har vi nogle mærker lige til at sætte dem efter på skabelonen. Og med alene kan man være sikker på, at det sidder med sammen. Og der er det paddet til. Og nu skal lige sætte nogle korsøm i. Så der går over til at få korsøm i stedet for skruer. For skruer de simpelthen de forsvinder. Hjælpeskruer de forsvinder, men korsøm forsvinder. Der er en måde, vi kan en klemme, vi sætter på i mellemskabrunderne. Det er for, når vi kan bruge klikkerne i. For ikke det der. Altså det borestøv, der sidder, kan komme i mellem, så det vi klinger i, det kan komme fuldstændigt. Bygges fuldstændig til, skal ikke lade den tilbage der. Der slår vi nogle korsøm op igennem, og så slår vi nogle bitte små plader på. Og det er ikke ret store, det er som til tomfærdene for store. Så bliver de nivet af. Blandt med, så holder man for med et forhold for og nitter dem inden de. Og de skal klinge meget stramt til, for nu skal den være tæt. Nu skal vi til næste omgang, der er vi der med at hætte på. Vi spænder det løs op på skablonerne, og ser, hvad det her faldestikke med træets sæson. Og så mærker vi det af i underkant, og så har vi mærker på model, vi lige sætter der bare af. Og så går vi hen på høvdbænken, og det er bordet overlander hinanden, det skal vi lægge 10 i bredden. Det er lige det med at gøre der. Der er vi så en hakler, som i hakken, vi kalder for en bu. Så lægger vi et trækstok på, og hvor ikke er stobank, så vi så har nogle blyere, der virker på et trækstok. Det skal passe til de der mærker, der er sat helt på båden. Og så slår vi en streg. Og så er vi skåret nu med at høre det til. Der bliver høvlet en lille afladning med hen, hvis stævnen kan se. For det, der laver vi en skærpning. Det er et øverste, hvor vi er afladningen. Der laver vi en skærpning, hvor den næste bord skal falde ned i. Så de er fuldstændig ban og lade den stævn, når vi skal til at putte båden af. Det skal være ret nøjagtigt, det skal være tæt. Og den her, vi hører med, det er nu, vi kalder en simpøv. Så bare, altså bare i stedet.
skal vi have lavet en last, for vi har ikke så langt træ, skal vi søde det sammen. Der laver en stødskæring med en stød udvendig og vandtød indvendig. Det skal være forholdsvis nok der sammen. Og der laver den ene part af den død. Hvis den stød på, der skal vi lige en skarkat af på den. Så skal det fælles ned i det næste stykke, som vi lige går i gang bagefter. Ja, der skal vi have det næste. Det vi gør, skal vi have den stød, så den ikke bor lige falder ned i. Så er jeg ret meget pusset af bagefter. Og på tingene er det, så altså, det skal være samt. Så nu er vi der. Nu skal de to til gerne være sammen. Det ser ud til, det er lyks. Fint, så kan de bare lige sammen. Så får vi et langt beklæde ud af det. Det er nogle meget vandfærdslige, vi bruger. Nu limer vi, da jeg var i lærer, så han bare små klikker i. Og klinger man de der små på tværs. Og der var det ikke sjovt at skulle passe af, for kunne ikke bestå det. Eller så man hovedet af klinkerne også. Nu skal jeg have et godt spænd. Og så sidde klar til næste dag, så kan vi videre med den. Og der ser vi den gerben, stod og lavede på høvdingen før. Der skal næste bord lige ligge op i. Her til svaren. Og nu har vi en sød her på båden. Vi skal til at spænde op og pusse af. Og se om det er ved. Vi skal lige have skravet en lille smule væk. Lige tage en sikring og skrave det væk. Og så får jeg lige gang sandpapir. Og så sidder det, du kan gå i gang med næste opgang. Ja, da jeg så var udsat for mig, så pludselig gav jeg et træet. Det er et stort overhul, der er et slags bille, man har det nede i. Træet kommer fra, så bliver det i stammen. Det kan være ret store.